rovdyr. Jo, det der. Kan du finde, har du findet træ eller noget andet? Den er helt dybt under. Selvfølgelig, mand. Jeg kan tage med den. Hej Molly! Hej Molly, fine hva'? Hvordan siger sådan en ting, så har man det skimt på vejr, hva'? Nå, ja, det er fordi, jeg... Nej, det er fordi...